Kære venner, vi lever alle sammen under den samme himmel, men vi har ikke alle sammen den samme horisont. Og så kommer Nello hen og siger, hvad mener du med det? Ja, hvad skal man sige? Det er derfor, han er bassist. Sidste år havde vi en person med, Eddie Jarl, på keyboard. Vores Knud Møller og mit problem var, at han var alt for ung i orkester. Han fik alle fanbrevene. Og derfor blev han fyret. Og ikke nok med, at han blev fyret, vi sendte ham direkte. Han fik en lidt hårdere straf, end han egentlig skulle have haft. Han spiller trommer nu sammen med Lars Lilholt. Som er min gode ven, Lars Lilholt. Nu har vi fået Peter med, han er en smule ældre, men vi fandt ud af, at han var alligevel yngre end os. Men på den anden side er han også grimmere, end vi er. Så vi får garanteret Knud og mig fanbreven tilbage igen. Og jeg lov at præsentere Peter Bødker. Han spiller lidt guitar her. Fantastisk klaverspiller. I Grønland, Palermo er sig selv. De tusinde net over Taj Mahal, så ud som i kvæl. Der er godt nyt til alle, kloden er intakt. Der er varm vind over verden, og så er det sagt. Præst har forladt sin skude, hvor vinden er på pension. Det er så koldt derude, eller også er det varmt. Men der er godt nyt til alle, kloden er intakt. Der er varm vind over verden,